Man kan også sidde foran sin gamle telefon og vente på det skæbnesvangre opkald. Enten skal man fyres på grønt papir, eller så bliver man endnu en gang sat sammen med den rigtige, man endnu har udset. Så Dial My Heart her, det samme med The Babyface, sammen med de små knægte The Boys. Amerikanske knægte, der allerede startede uden alder af 7 år, men sådan var det jo også med New Edition. Dengang gjorde de jo med Popcorn Love og The Candy Girl. Dengang der blev ringet op til det rigtige sted, direkte forbindelse den røde linje til hjertet fra Pentagon. Singlen her, den hedder Dial My Heart, og senere da de blev et par år ældre, musikken har der også stadig fuld hånd i hanke sammen med L.A. Reader Babyface. 12.51 klokken hedder blevet her på The Voice, 58.6 og 104.1. Og for øvrigt, så har vi en herre i telefon. Lars Lindstrøm, er du der? Ja, jeg er her. Det er du, og du er også parat til at kaste ud konkurrencen. Ja, klar. Det er du. Nu skal du høre sådan her. Kommer den nogenlunde til at lyde. Power. Power. On The Voice. Den kendte refrænsangerinde Toots Thompson havde nær mødt en smertelig død under optræden på The Cobra Club. Toots var netop begyndt på sin kendingsmelodi Give Your Me Bourbon, og havde grebet godt fat i mikrofonstativet, da hun pludselig stivnede og holdt op med at synge, men bare stod rystet som en dranker med delirium. En snar rød tekniker havde afbrudt al strøm i lokalet. Senere viste sig, at en eller anden havde kortsluttet mikrofonen, og stakkels Toots havde altså nær blevet stegt af elektricitet for øjnene af det talrige og begejstrede publikum. Teknikernes indgriben havde reddet hendes liv, men mørket havde også givet gerningsmanden lejlighed til at forsvinde ubemærket. Efter en kort undersøgelse var der ingen tvivl om, at den skyldige skulle findes blandt følgende 3 mistænkte. Dansepigen Lola, der altid havde været misundelig på Toots. Ifølge vidner havde hun været plakatfuld hele aftenen. Orkesterlederen Dip Jones, en teknisk umulius, men et musikalsk geni, der længe havde været vild med Toots, men som Toots havde afskyet. Eller var det måske scenemesteren Joe, der havde været kæreste med Toots, indtil hun blev berømt og fyrede ham. Efter at have spekuleret i 30 sekunder, var jeg ikke i tvivl. Morderen kunne simpelthen kun være. Lars, det er i hvert fald ikke dig, der er morderen. Hvad siger du til den her historie? Det må næsten være ham, der kaldte scenemesteren der. Scenemesteren, har du en forklaring, hvorfor det skulle være scenemesteren? Ja, han kunne have kortslutte mikrofonen eller andet. Og så er han vel også den eneste, der er ædru. Ja. We've got a winner! Samtidig med det, så er der 2 billetter til dig, Lars. Du er enten her på radioen, og så ses vi i aften til Dick Tracy. Jo, tak. Er det en aftale? Ja. Ha' det godt. Hej, hej. Det er musik, vi hælder ved at drejne fra The Blow Monkeys. Robert hedder manden, og sammen med resten af manden fra The Blow Monkeys for LP'en, der hedder She Was Only a Grocer's Daughter, her indtil så til Margaret Thatcher. Alle deres politiske tekster og alle deres politiske mener gav sig dog ikke udslag i singlen, der hedder Wait, som er sammen med den amerikanske engelske dame, den hedder Kim Michelle. Og sammen med The Blow Monkeys og singlen Some Kind of Wonderful er manden, der er på vej ud af studiet for at gøre plads til Miss Mia. Inden da har jeg kun en ting tilbage. Ha' en rigtig fortsat god torsdag. Og til de lytter, der har vundet billetter, husk, de skal endelig se operationen. Og selvfølgelig også, så ses vi i aften her, The Latin Rascals.